Wow, der er meget is her. Hvad dagen er der sket her? Hjælp! Hæ? Hjælp! Der er nogen, der... Der er nogen, der råber på hjælp! Hjælp! Oh my god! Hej! Hjælp! Vores ubåd har ramt isen! Hvad siger du? Ja. Jeres ubåd er stødt ind i isen? Ja, hjælp! Hva? Jeg er bange for, at der er rigtig mange, der er døde. Okay. Ja. Ej, det er forfærdeligt. Det er jeg mega ked af at høre. Ja. Er det din ven, der er deroppe? Ja, men han er bange. Okay. Han forsøger lige nu at flygte, det ved du godt, ikke? Ja, det ved jeg godt, men... Ja, men hvorhen ligger ubåden? Så kan jeg da prøve at se, om der er nogen overlevende. Den ligger om bag ved mig på isen. Om bag ved dig? Ja, ind på isen? Et eller andet sted. Men skynd dig, please. Nej, okay. Hej med dig. Nej, du skal ikke være bange. Hej med dig. Hej. Hej, hjælp os. Ja, okay, ja. Men du er heldig, at du overlever. Ja, det ved jeg godt. Men ved I hvad? Ved I hvad, gutter? Ved... Og jeg troede lige, han var forsvundet ned i isen eller sådan noget. Jeg kan ikke lige stå. Ved I hvad, gutter? Jeg går hen og ser, om der er nogen overlevende. Ja, men ikke sig det til nogen, fordi basen er faktisk hemmelig, okay? Okay, det skal jeg nok lade være med. Ej, hvor spændende. En hemmelig ubådsbase. Det skulle gerne være herhen af, men jeg tror lige, jeg venter til, at uværet det er holdt op. Sådan her, sådan... Så er vi på vej. Okay, vent, hvad var det der om? Der er noget der. Oh my god. Wow, den er stor. Ej, nej, det er vildt det der. Nå, imens jeg lige er på vej herhen, så kan jeg jo lige fortælle, at i sidste video, der kom jeg til at sige, at det er den 23. november, der er Black Friday. Det er det ikke. Det er den 26. november, at der er Black Friday. Og hvad er Black Friday? Det er en dag om året, hvor at der er kæmpe rabat på vores hjemmeside triagaming.dk, hvor man kan købe Trier ting. Og det vil altså sige, at man kan spare rigtig mange penge kun den dag. Og det sker altså kun én gang om året. Så jeg vil nok anbefale, hvis man kunne tænke sig nogle Trier ting, så at købe det den dag. Okay, jeg glæder mig så meget til, at vi skal op på den her. Hvordan kommer vi derop? Ej, prøv at tænke, hvis man er nede under isen her, ikke? En ocelot? What? En ocelot? De er altså sjældne, dem. Hej med dig. Hallo. Hvad vil... Okay, hvad... Kent. Åh nej. Det er det her, jeg mener. Prøv at tænke, hvis man ikke når op over isen igen. Og så... Oh my god. Tænk så, at jeg fandt sådan en. Nå, jeg tænker lige, at jeg går op her. Fordi nu skal vi altså tjekke den her hemmelighedsfyldte ubåd ud. Og se, om der er nogen overlevende. Og det kan jo være, der findes en skat. Men nu må vi lige se, skal vi gå ind her, eller her? Prøv lige at overvide. Hvad laver du her? Jeg kan godt fortælle dig, at du skal smutte herfra. Nej. Lad dig da ikke vide mig. Au. Jeg skal da bare ind her. Okay, hvad er vi så herinde i? Wow. Det her, det må være kontrolrummet. Hvad er det her for en? Wow. Og hvad er det her for det? Okay, nå, jeg vil i hvert fald lige fortælle, mens jeg går rundt her. Men hvad er det her? Okay, det er her, hvor de sidder. Ej, prøv at se, så er de rigtig stødt på isen. Okay. Jeg vil bare lige også sige, at der faktisk kommer 20 nye ting Black Friday. Hov. Altså den 26. som er mega fede, så... Sid endelig klar den 26. I kan bare gå ned på linket nede i beskrivelsen. Det er bare triagaming.dk, som der står på skærmen. Og okay, det, ja, vi går videre her. Men jeg tror, tingene bliver solgt rimelig hurtigt, så man skal nok sidde klar. Okay, hvad er det her for et sted? Så tror jeg, vi bliver nødt til at gå herned nu. Men hvad? Okay, vi støder på et overlevende lige her. Hej med dig. Vil du gerne snakke med mig? Nej, jeg vil ikke. Er du dum? Okay. Ja. Jeg vil i hvert fald bare lige sige, at du faktisk... Hey, du! Nej, lad være... Snak til mig. Du er da dum at høre på. Ja, du er. Nå. Hallo? Jeg vil bare lige sige, at du har faktisk nogle venner udenfor, som er rigtig bekymrede for dig. Altså, er der andre, der er levende? Det fortæller jeg ikke. Hey! Oh my god. Okay, er der noget af det? Der er vandflasker. Det er vigtigt. Man skal nemlig altid huske at drikke vand. Nå,
Sådan der. Ej. Hov. Der var endnu en. Wait, hvor? Wow, den er stor, den her ubåd. Vent, vent. Ah, nej, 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 nej. Det skete bare. Der er jo en creeper. Åh oh, nej, hvad laver jeg? Nej, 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 nej. Nej, nej, jeg er så dårlig til creeper. Vi synker. Åh oh, nej, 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 nej. Undskyld, undskyld, undskyld. Hej, det må du virkelig undskylde. Hvad har du da lavet? Jeg har bare lige sprunget hul i. Hvad? Der er ikke noget. Hvad har du? Jo, hvad har du lavet? Hva? Du har ikke sprunget. Hva? Jeg sagde ikke noget. Jeg sagde, du behøver, du skal ikke gå den der vej og kigge. Det skal du ikke. Nå, okay. Åh oh, nej, der kommer endnu en creeper. Hov, der er også hul her. Åh oh, nej, hvad er det her for et sted? Oh my god, jeg skal så meget. Jeg skal så meget tjekke det ud mere. Ej, hvad er det? Wow. Det her, det må være sådan et slags lager eller sådan noget. Hey, jer der ser med, ikke også? Vil I lige prøve at se bare en af de ting, der kommer Black Friday, altså den 26. november? Det er sådan om 12 dage eller sådan noget, 13 dage. Vil I prøve at se det? Okay, er I klar? Bum, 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 bum. Prøv at se den her trierbamse. Den kan man altså komme til at købe en masse triertøj til. Jamen, jeg glæder mig så meget til, at I skal se den. Den er mega sød. Prøv at tænke, hvis I får jeres egen trierbamse. Prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvis I ønsker jer sådan en. Og altså, det er bare en af mange ting, der... Oh, en swimmingpool! Ej, prøv lige. Så kan hun bare svømme i sin egen ubåd her. Men det giver ikke rigtig god mening, fordi hvis man tænker over det, ikke også? Så man er jo egentlig i en ubåd for at holde vandet ude. Men så har man lige pludselig taget vand ind. Ja, det giver ikke mening. Det siger jeg, mens jeg drikker vandflasker. Okay, okay. Jeg ved ikke, hvad der sker med det. Ej, oh, det fortsætter ned. Wait, what? Hvad er det her for dit sted? Hvad er det her? Okay, det virker til at være noget teknikrum eller sådan noget. Nå, men der kommer faktisk også en masse andet til Black Friday. En trier LED-lampe, som kan lyse i forskellige farver. Ej, der er sovepladser. Og så kommer der en masse nyt tøj og popsockets, plakater, kommer. Der kommer alt muligt fedt. Så det vil jeg bare lige sige. Husk at sidde klar den 26. Okay, det kan godt være, at jeg snakker meget om det, men det er fordi, jeg er så mega spændt på det, for det er faktisk første gang, jeg har lanceret så mange nye og fede ting. Altså, jeg glæder mig mega meget til at se, hvad I synes om dem. Okay, det her nede, det må være ned til... Det må være ned... Øj, hvad er det her? Ej, prøv at tænke at sidde her og holde sit eget møde med andre beboere. Øj, så kan man sidde her og spille computer. Så det her, det må være sovepladser. Okay, ja, det siger lidt til selv, når der er sengen. Okay, den her ubåd, ikke? Altså, den er jo simpelthen så lang, så jeg forstår det ikke engang. Altså, hvordan? Jeg forstår det ikke. Okay, prøv at se her. Nu kan vi lige prøve at gå den her vej. Nå, nu kan vi lige prøve at gå den her vej. Okay, sådan her. Og så kan vi prøve at gå den her vej. Og det var faktisk ikke engang den vej, vi skulle... Vi skulle op her. Det er mega svært at finde rundt, altså. Kan man ikke gå... Nej, vi skal op her måske. Her skal vi op. Aha! Oh, der er der kvarje. Wait, what? Ej, hvor vildt. Hvad er det herinde? Åh, oh, der er kister. Og der er ikke noget i dem. Øv. Øv også. Oh, en helikopter. Okay, det er vildt. Det er rigtig vildt. I får lige vandflasken sådan. Ej, den drikker jeg. Men hvordan får man den her helikopter op at flyve? Åbner man taget, eller hvad gør man? Okay, jeg må lige undskylde, hvis jeg lyder lidt snottet. Men det... Sådan der, vi fik i hvert fald 2 diamanter. Okay, hvad det her? Det er sovepladser. Og det her, det... Åh, undskyld. Og så kan man gå op. Men den er åben, den her. Hallo, er her nogen? Men hvad er det hernede? Altså... Wow, den er lang, den her ubåd. Det er jo helt vildt. Den her angriber mig bare. Hvad laver den? Skal jeg angribe din unge, eller hvad? Ved du hvad? Her, til vand. Okay, hvis der var 3 i nærheden, så kunne jeg lave diamantsfærd, og så var det ude med jer. Nå, jeg burde lige finde de andre, og så fortælle dem, at jeg har set i hvert tilfælde 4 overlevende. Og ja, men altså, de bliver så glade. Ej, prøv at se, der er blæksprutter nede under her. Men én ting er sikkert.
Det kunne være vi, det gør vi ikke i den her video, men det kunne være vi skulle hugge ubåden fri for dem. Altså gør sådan her, så de kan sejle ud igen, og så fortsætte deres rejse. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad det var, de skulle. Det kan være, jeg kan spørge dem om det. Men mens vi lige går den her vej, så vil jeg virkelig blive glad for, hvis I vil like videoen. Altså, okay, den er godt nok stor, den ubåd der. Men prøv at tænk, hvis I vil like videoen, så bliver jeg rigtig glad. Og så kan det være, I får en diamant af mig. I får den allerede der. Sådan der. Så får de andre gutter. Hvis jeg kan finde dem, så får de den her. Hvorhen er de? Hallo, gutter? Hallo? Nej. Åh, nej. Hvorhen er I? Okay, jeg tror faktisk, de er lige herom. Gutter? Hallo? Det er altså ikke sjovt mere, nu må I gerne komme frem. Hallo? Gutter? Åh, nej. Er de væk? Der er de! Oh my god, yes! Hej gutter. Hej igen. Jeg vil bare lige sige, at der er faktisk mange overlevende, så jeg synes, I skulle gå derhen yeah. og så tage den der diamant med jer. Og, tak. Og ja, det er lige noget fra ubåden, det må jeg gerne lige reparere. Ja. Så det vil jeg bare lige sige. Og til jer, der ser med, til jer vil jeg sige, tak fordi du gad at se med. Husk Black Friday, 26. november. Sid klar, masse nye ting. Man kan spare rigtig mange penge. Link er nede i beskrivelsen. Det er bare triagaming.dk, så vi kan se på skærmen. Hej hej! Hej hej!